I Thisted Kommune der skal vi have en ny direktør for teknik, erhverv og beskæftigelse. Det er en meget spændende stilling og en stilling med en meget bred opgaveportefølje. Thisted Kommune er en erhvervskommune. Vi er en del af Produktionsdanmark. Vi er en indpendlerkommune og en kommune med en meget lav ledighed. Derfor så går vi også rigtig meget op i, at vi understøtter vores erhvervsliv. Det er ikke det eneste, vi har fokus på. Vi har også fokus på andre ting. Vi har blandt andet fokus på vores kultur- og fritidsliv. Det kan man se i vores arbejde med Cold Hawaii Inland. Man kan se det i forhold til Dorøde Købmandsgård, som vi skal i gang med at lave et større projekt på i samarbejde med Statens Museum for Kunst og Nordea-fonden. Man kan selvfølgelig også se det i forhold til Nationalpark Thy. Derudover så er vi også meget ambitiøse på den grønne omstilling. I forhold til den grønne omstilling, der kan man læse mere om det i Klimaalliancen Thy. Vi har også vores egen strategi, Grøn Fremtid Thy, hvor en af vores mål blandt andet er, at vi skal være CO2-neutrale allerede i 2030. Som direktør for teknik, erhverv og beskæftigelse, så får du opgave med at videreudvikle et meget velfungerende beskæftigelsesområde. Du får selvfølgelig også opgave med at understøtte vores erhvervsliv. Og så får du selvfølgelig også en bredere opgave i direktionen med at udvikle Thisted Kommune som organisation generelt. Vi vil gerne stå for at være meget uformelle, handlingsorienterede og ambitiøse. Og derfor så vil du også som direktør få et betydeligt selvstændigt ledelsesrum. Du skal være klar på at gå i dialog med medarbejdere og omverdenen. Du skal være klar på at tage ansvar, og du skal være klar på at tage beslutninger. Synes du, det lyder interessant, så se nærmere i job- og personprofilen, eller tag kontakt til Christian eller mig for en uformel og fortrolig samtale. Håber, vi hører fra dig.